going to Tanzania in Africa. Vi går afsted i silende regn. Det her, at vi forhåbentlig kan sove i nat, uden at blive trammet ned af elefanter. Har han rullet vores pandekage i dag? Ej, det er jo fuldstændig vanvittigt, hvad han gør her. Altså, han bruger alle parkregler. Hvad skal jeg bestige bjerget med? Vi fryser rigtig meget lige nu. Om cirka 12 timer, så skal vi op til toppen. Wow. Truly amazing. Stunning picture. Du skal lave Skal vi lige have en øl, eller hvad? Ja, det skal jeg lige have noget. Jeg ved i hvert fald, der er en her, der godt kunne bruge en øl. Jeg tror, jeg vil blive lidt thirsty. Jeg skal have bare en stor classic. Ja. Stor classic. Jeg kan godt tænke mig en stor blank. Skål. Skål. Turen går til først til Wien, Ja. og så til Addis. Hvor går den så til? Hvad hedder det? Addis Ababa. Ja, lige nøjagtigt. Addis Ababa. Ja. Så går den til Kilimanjaro Airport, som er vores første stop. Jeg er lige gang med at informere min mor om, at vores første airport-bær er blevet drukket. Målet er jo at blive ubehagelig over for stewardessen. Jeg har plads ved 25J. Jeg håber, jeg har ved gangen. Hvis jeg har ved gangen, så får du ikke min plads. Så bytter vi. Nej, så får du ikke bytter min plads. vi. Vi bytter. Det kommer. Ej, jeg vil gerne have vinduet. Ja, men jeg kan strække et ben, hvis jeg får gangen. Jeg skal også til at sige, nu siger jeg lige, det er dig, der sidder i midten, der ikke. Jeg skal ikke sidde i midten. Du kommer til at sidde i midten. Nej, det kommer jeg ikke Du kommer rent faktisk til at sidde i midten. Fordi Du har det mindste ben. Ja, okay. det har du. Nej, I hvert fald, når det kommer til længde. Well, we're going to Tanzania in Africa. Oh, Right I've now. been there. Oh, really? Yeah. Yeah, I climbed Kelly. Oh, well, we are on our way there right now. Good job. Nice. Yeah. Er det mig, der er idioten? Blev du købt? Også du smadrer. Ja, prøv at se der. Prøv at se. Jeg siger det. At han mister det på et eller andet tidspunkt. Og han siger, nej, men jeg styrer på tingene. Det har han ikke. Nu er det nemt, du skammer dig. Ja, det gør jeg også. Yep. Thank you. Ja, det gør det. Er vi sure, sådan en der? Hvor skal du sidde der? Jeg skal bare sidde i midten af en eller anden årsag. Det ved jeg ikke. Jeg kunne ikke alfabetet. Nej, det er svært. Hvad stod der? Ej, står der det? Der er meget varmt. Vi sidder på bagsædet af en faktisk rigtig fin bil. Og vi sveder af HT. Ja, min sikkerhedssele virker ikke, hvilket er lidt søs. Den sidder ret fast. Er det ikke bare fald 40? As usual. Det skal jeg ikke kunne sige. Så er vi her. Så er vi her. Okay, det er frisk. Det er fresh. Det er lidt lækkert. Hvad? Frisk? Nej, det er ikke frisk vand. Nej, det er ej. Har du mistet din point? Jeg har ikke mere point tilbage. Men det er også, altså det er sidste mulighed nu, vi har for at bruge penge. Vi kan ikke bruge noget op på Kilimanjaro. Heller ikke ude på safari. Ja, det er sgu da rigtigt. Så er drikkepenge. Det er sgu ikke sidste chance for at bruge penge. Nej, det er det. Vi kan bruge penge hele tiden, hvis vi vil. Ej, vi får syltetøj i pandekagen. Thank you. Ej, hvor lækkert. This is amazing. Thank you very much. Thank you. Okay. Ja, thank you. Hold nu op, drenge. Jeg hentede lige den der kit. Ja. Du skulle lige ødelægge din morgenmad. Du skulle lige ødelægge din scrambled eggs. Lige nøjagtigt. Vi spiser det faktisk med syltetøj hjemme også. Ja, det ved vi godt. Har I noget, I vil sige til mine forældre? Det smager godt. Jeg vil også sige, nu smagte det ikke lige med syltetøj på, men Nå, okay. Får vi lige tjekket grej. Lige præcis. Pants. I also have 5 Asia. Det er vist godt, vi lige får gennemgået de grej, så du ikke bliver sat ned. du skal sørge for at vise ham dine marinulsokker, så bliver han simpelthen så imponeret, han ikke. I have this shell jacket. Nej, han nyder det. Hold up. And then I'll just use a normal t-shirt under. So, and I'll use You don't have like this? this one. How many have like this? Ej, du er dårligt forberedt han nu. And I got thermal socks. Then I have 7 pairs of underwear. Han sagde det med sokkerne. That's my jacket.
Warm jacket. I have also, trousers. Very warm. Warm hat. Warm hat. Somewhere in here I have a hat. Gloves. Gloves. I have gloves. If you drink a lot of water, you avoid dehydration. So many people, if they walk upon the pole, drink a lot of water, eat a lot of food. Yeah, then it's no problem. Okay, perfect. Yeah. Jeg tror, vi slap igennem. Do you need it for all three or just one of us? Han var meget imponeret over Hannis merinoulstrømper. Det kunne man se. Jamen det var han. Han kunne næsten ikke farve med ned. Men han var også meget skuffet over alt det, som Lukas ikke havde. Jeg løj og sagde, at jeg havde en hue med. Jeg har ikke en hue med. Jeg nændede ikke at sige, at jeg ikke havde en hue med. Og han sendte os lidt blikket, da han sådan spurgte ind til de forskellige ting. Og så Lukas sådan, ja, jeg ved ikke lige, hvor det er henne. Klar. Så klar. Vejen er blevet kørt mere ud af det regnede. Ja, det tror jeg, så er bilen bare lidt bedre. Det regner nu, gutter. Det kan godt være, at vi skal have nogle regnbukser på. Mit regnsæt ligger i min store taske, ikke lige. Det regner godt nok lidt. Ja. Det er simpelthen... Ej, det bliver skide godt. Jeg begynder godt nok at... Hvad siger du? Jeg begynder at tænke, at det regner godt nok lidt meget. Vi troede, vi kunne gå i shorts og t-shirt. Det kan godt være, at vi lige skulle Hvis vi tænke om skal igen. gå i det her hele vejen op på toppen, så bliver det rigtig sjovt. Så bliver det noget en tur. Ja. Nu går turen mod første camp lige om lidt. Ja. Og Henny han allerede brokket sig over, at der ikke var en håndtag inde på toilettet. Ej, vil du Det er lige? niveauet, vil jeg godt lige sige, mine damer og herrer. Kæft, det var joke. Så venter vi på Simon og Michael, Ja. der kommer tilbage lige om lidt. Michael han sagde et eller andet til mig, da I var på toilettet, sådan noget bla bla bla, pulle, bla bla bla, Hakuna Matata. Hakuna Matata. Ja. Og han sagde et eller andet med, at enten så skulle vi tage det med ro, eller så skulle vi skynde os. Han har bare Jeg tror altså ikke, det er noget, der giver god nok i længden, det der. Det tror jeg heller ikke. Hvad siger vi så, gutter? Kan vi lige få en house-tour? Det her det er jo syvstjernet oppe i bjergene. Nu skal I bare følge mig. MTV Cribs. MTV Cribs. Vi har simpelthen både spisebord og det hele her. Vi skal sidde og nyde vores dejlige aftensmad. Og så herinde, der skal vi ligge i nat. Jamen altså, vi skal ligge og køttel her, gutter. Jamen, Ej, peanut butter. film med udsigten. Lukas, det er peanut butter. Er der peanut butter? Nej. Så i posen senere. Jeg tror, det er til skrald, det her. Det kan godt være. Nå, okay. Okay. Det er brændende varmt, gutter. Er det det? Er det tøj blevet vådt? Ja, det er Altså med det her, så bliver vi jo aldrig helt klamme. Nej. Jeg føler Så hvad har vi kan tørre os med egentlig? Ikke noget. Det er også, det er også meget, som jeg lige vil blive. Ja, hvorfor bruger I sæben? Henny. Jeg bruger ikke sæbe, det ved du da. Hold nu. Altså, den vand. Henny, din svedige t-shirt, altså, sved smitter ikke af. Det er første nat i posen. Og mine underbukser, de stinker. Han trænger allerede til at få skiftet underbukser. Men ellers så kører det meget godt. Vi fik god aftensmad. Men jeg skal da med på i 5 dage mere. Vi siger godnat herfra. Håber vi sover godt. Så vi har lige fået te, eller varmt vand. Hvordan du sover eller ikke? Jeg har sovet midt. Vi gik i seng klokken 8 og stod op klokken 7, men jeg har sovet måske 8 timer eller et eller andet. Nu skal vi lige have en kop te og vågne på. Der er, de bliver ved med at komme med mad. Jeg ved ikke, hvordan de har tryllet det her frem op i det der lille telt, de alle sammen ligger i. Men Det er i hvert fald godt. Magi. Kører vi.
Det er satme mærkeligt. Flimrer dine fingre? Ja. Sådan sovende fuldt. Ja, ude i spidsen. Michael, Matthias' fingers, they are tingling? Yeah, tingling. That's because of side effect of Damox. Oh, Perfect. I can already feel it. what is the other side effects? Tingling of the finger and the toes. Oh, Godt, han fortæller jer dem nu, efter I har taget. Okay. So that is Damox work. Vi holder lige nu pause i det grønne. Og prøv lige at filme, der kommer altså lige en med rigtig mange kilo oven på hovedet. og han går altså på et Jumbo. vandfald, der var aktivt for en måned siden. Han er meget glat her. Så kunne I mærke, at det møder anderledes. Jamen, det er jo noget helt andet. Det er vildt, hvordan vejret det bare... Altså, jeg troede ikke, jeg nåede op i morgen i går aftes. Nej. Fordi det var så lort. Men hvis det bliver sådan et vejr her hele dagen, så har vi bedre odds. Nu jinxer vi den. Ja, det ved godt. Og så klipper vi til, at det står ned stænger lige om lidt. Så sidder vi og får morgenmad i det fri. Jeg har lige taget mine drivhamrende våde bukser på. I håber om, at de lige de går over at tørre lidt her i solskinnet. Har han rullet vores pandekager i dag? Ja, han har. Jeg har ikke skåret pølse med. Har han husket at putte noget i den? Nej, det tror jeg ikke. den røg af. Jeg har altså lidt ondt af, at vi bare smidt de her servietter inden i teltet. Ja. De der snot nogen. Nej, dem som vi brugte Til... Dem som I lige kørte en truck om, eller hvad? Ja. Dem vi kørte på Skrutum. Skrutum. fordi Dem vi lige kørte Men vi har ikke haft... kastanjerne med, eller hvad? servietter, de var altså Han tænker bare, at de har sikkert lige tørret noget jord op. Ja, det håber jeg. Nå. Nu skal de alle sammen ind og se, hvad der er, vi har smidt på gulvet. Ja, de skal... Han siger, kom gutter, prøv lige at se. Der er noget klamt, noget jeg har fundet herinde. Altså, det er goal, bare lige tage en kæmpe spisefuld peanut butter. Jeg springer over den her ud i dag. Så kører jeg... Prøv at se, hvor meget det er, synes jeg. Så kører jeg en pandekage. Ja, så kører man lige en pandekage i stedet for Og peanut så butter. kører jeg en ristet toast. Og... en omelet. Og så kalder vi den en dag. Er det alt, du skal have nu? Jamen Hanni... Ja, det kan jeg... Du kalder den senere. Jeg ved det godt. Ikke for at være ham den trælse. Men der er godt nok skyer derude. Ja. Og der er kommet lidt flere skyer siden vi stod op. Det blæser ikke den her vej. Det er kæmpe GG, og det blæser faktisk den her vej. Nej, det gør det ikke. Det gør det. Nej. Jeg vil også sige, kommer deroverfra. Nej, det gør det ikke. Gør det ikke. Og jeg kan lige så godt sige, jeg går ikke i regnvejr igen. Så sætter jeg mig ned på en sten, og så må han bære mig. Det er jo derfor, de har navnet Carriers. Yes, of sun. Cannot see well here. Maybe inside. Maybe inside. So she's walking. Vi skal være bedre at drikke vand i dag. Mig, der er ikke de her elektrolytter i drikkedunk. Det smager af lime. Hvis jeg tænker på, at det er hvid monner nok, så smager det også hvid. Der er kommet
rimelig meget tåge. Og det var der også i går. Og det var det, vi blev våde af. Men lige nu, der er det tørt. Vi kan kun håbe, det fortsætter. Ellers så dræber jeg mig selv. Vi er klar igen. Hvem var det? Nej. Nu starter det igen. Regnen. Kæmpe GG. Det er begyndt at regne igen. Lige det vi håbede på faktisk. Det var... Altså, min dag er blevet så meget bedre nu. Det gjorde det så nu. Så skide godt. Hun var meget derude. Vi går stadig i silende regn. Lidt noller. Men vi er igennem. No, I can't feel them. Godt nok. Altså, forfærdeligt vejr. Hvis det bliver sådan her i morgen, så kan jeg mærke... Så skal vi bruge nogle servietter til øjnene. Ja, jeg kommer til at gå og græde en lille smule, hvis vi går over det her bjerg. Og også alle de, vi lige har gået ned, de er fuldstændig åndssvagt. Nu skal vi bare... Nu skal vi til at gå op med det igen. Vi har gået 700 meter ned. Men status er, at vi er nået ned. Jeg tror, jeg holder cirka 8 liter vand på mig. 2 af dem, de er den fod der. Så det er dejligt køligt. Jeg sveder ikke min tøj i hvert fald. Vores telt er ikke blevet sat op endnu, så nu står vi under det her halvtag i regnvejr. Jamen, har du noget, du gerne vil tilføje, Henning? Ja, altså normalt så er Lukas, han er jo en sej, tough type. Men hvis der er noget, der kan få ham til at bukke under, så er det vand. Så er det hans støvler. Det er virkelig der, som at have 2 små fuglukker med noget. Det skulle være så glad for, at han står der altså her. Jamen, det er ikke meget positiv energi at kunne hive ud af jer. Nej, det har jeg aldrig nogensinde sagt, at jeg vil komme med. Nej, det er... Jeg har sagt, at vi skal op på det bjerg, så jeg har ikke sagt, at jeg kommer til at gå og synge Marie og hende ligeglad hele vejen op. Hvordan er humøret nu? Altså, humøret er okay, men problemet er, at det har pisset ned i 6 timer. Ja. Der er ikke noget tørt. Bordet er ikke tørt. Teltet er ikke tørt. Alt på er ikke tørt. Jeg er ikke tør. Alt er godt. Vi har nok ramt et low. Ja, jeg vil sige... Jeg glæder mig ikke meget til morgen. Jeg skulle gå i samme... Hvis ikke der kommer sol i morgen, så når vi ikke til tops. Det gør vi ikke. Jeg er bare bekymret for kameraet, der overlever. Og alt mit grej. Så kommer han med min taske, så leverer han sådan en... Den drømmer sig stadigvæk tasken. Hvad med din sko? Min sko? Der er jo en sø nede i din sko. Ja, jeg har 4 liter vand i den sko der. Men han kommer bare med tasken. Fuldstændig. Hvad vil du gøre i morgen? Jamen, han sagde, at han kunne tørre dem. Så nu gør de kommer tilbage lidt lunkende og lugter af pølse. Hvis det regner i morgen... Jeg ved ikke, hvad jeg gør, men det bliver ikke sjovt i hvert fald. Vi har ikke engang tænkt over højden. Vi har ikke tænkt over distancerne. Vi har kun tænkt på den her møgregn. Altså, det er jo den, der slår os ned. Ja, det regner. Vi går simpelthen lige ud, og så ser vi bare, at det langt om længe... Vi ankommer til vores destination. Ja, så klarer det op. For lige se en udsigt. Jeg er stadig i de samme våde sko. Jamen, det er virkelig flot. Hver aften så får vi lige testet puls og iltmætning, for at se om det hele det spiller.
Og så skal vi skrive det ned på, We can say that. på det her papir. Vi fryser rigtig meget lige nu. Christoffer, han er ikke engang kommet op i soveposen. Altså, jeg har ikke mere tørt tøj, så jeg kan ikke komme op. Nej. Vi sidder nu og spiser Lækker gulerodssuppe her om aftenen. Hvis det regner i morgen også, så er vi ved at være løbet tør for tørt tøj. Og når vi skal op til Uhudo Peak i minus 10, minus 15, og vi ikke har noget tørt tøj, det kommer faktisk ikke til at ske. Prøv at se her. Prøv at se, hvad vi får. Jamen altså. Det er lækkert, var der ikke? Stemningen er lidt trykket her i teltet her til aften. Vi fryser. Vi er våde. Alt er vådt. Teltet er vådt. Vores madrasser er våde. Det drypper ind. Ja, der ikke kan nyse. Altså. Men vi håber på en bedre dag i morgen. Godnat. Det er en ny dag. Meget kold morgen. Og for at gøre det kort, så har vi alle sammen mindst 3-4 stykker tøj, der er fuldstændig gennemblødt og semifrosne. Ja. Og som vi skal gå i dag. Jeg vågnede i morges kl. 5, hvor min sovepose den var totalt lynet op. Min lynlås den ikke virker. Og det er bare kommet kold luft ind. Og så stod jeg og prøvede at fikse det. Og så kiggede jeg over. De her bukser jeg er på lige nu. De lå oppe af siden af teltet på indersiden. Der var bare frost. Altså de var frosne, de bukser. Det har ikke været en helt nem nat. Det kommer, gutter. Det indhenter os. Ej. Vi skal op over den sky her, inden det begynder at regne. Der er meget afgrund. Så er det skønt. It is not plastic. Vi er nu nede af toppen af Barranco Wall. Prøv lige at se en udsigt. Today is better than yesterday, Much better. much better than yesterday. And today we are go on halfway, 6 kilometers. Yep. Compared with the yesterday, was 10 kilometers for 8 hours. Yeah, so a lot easier today. So we arrived to the top of Barranco Wall, 4,200 meters. Yeah. We start to go down, up to Karanga. Yeah. But it will be 4,000 meters. Ja, okay. So it's easier to make. Fordi de her to afrikanske mænd, de står og diskuterer lige nu. Og hver gang de skal diskutere om et eller andet, så stopper ham den forreste op. Og vi går altså op ad en meget, meget stejl kløft. Så Jeg vil lige sige noget. Vi har hørt podcast på Swahili i 4 timer. har du noget at sige, Hanni? Vi er om 20 meter. Men 20 minutter i den tempo her. Det er lige deroppe. jeg går mok. Altså, Han står trods, han er trodsig. det er... Jeg tror, han ved, de er til os. Jamen, han er ikke stoppet op siden derovre. Det har været fantastisk. Ja, det har. Der har været solskin. Den
første dag uden regn. Ja. Den første dag, hvor vi ikke er drivvåde, når vi når den camp her. Det har gjort meget for moralen. Ja, vi var meget lavt nede i går aftes. Ja, det var vi. Det var så også 3 dage med søgende regn. Ja. I dag, der tror jeg faktisk på, at vi når toppen. Vi skal nok nå det gode. I går var jeg bekymret. Og Sky han sagde, at sandsynligheden for at nå toppen, ja, den er større end 20%, så... Han sagde nemlig mere end 20%. Det kan også være en oversættelsesfejl, jeg ved ikke lige helt, men jeg tager 20%. I like those 20% er gode odds. Men der er faktisk mange, der falder fra, så det er de hårde gutter, der er tilbage. Vi har ikke hele vejen herop. Og om cirka 12 timer, så skal vi op til toppen. Ja. Barafu. Vi sidder i Barafu Camp lige nu. Vi er simpelthen så heldige med vejret. Der er solskin. Lige en gang imellem, så kommer der lige en sky ind over 4700 meter, tror jeg. Ja. Man kan godt mærke, at vi er højt op nu. I aften, så går vi mod toppen af Kilimanjaro. Så går vi mod Summit, så det bliver fedt. Jeg tror, vi går klokken 12 eller sådan noget i nat. Og så skal vi bare så hurtigt som muligt op på toppen, inden solen står op. Og så går turen ellers bare nedad igen bagefter. Lige nu slapper vi af. Tørrer vores våde sokker. Alt er faktisk lidt halvvådt, så vi tørrer lige alt. Laver nogle batterier. Yes, lige nøjagtigt. Jeg kunne ikke have sagt det bedre selv. Yes. Can you eat the bread or can take it? Enjoy, guys. Thank you. Eat. Yes. Jeg har lige siddet og sagt, hvis jeg kommer ned med den her skide grøntsagssovs, som der er blevet fodret til os de sidste 4 dage, så går jeg ned ad bjerget i stedet for på toppen. Prøv lige at løfte noget her. Men kommer ind med først et fad spaghetti, og resterne af den grøntsagssovs, vi ikke kunne færdiggøre i går. Hvad skal jeg bestige bjerget med? Yes, we'll see you tomorrow. Thank you, Lucas.
ved det ikke.